Præcis. Det er videoblok nummer 1. Og vi går med i København. Det er nummer 3 nu, din spasser. Og vi går med i København. Det er stadig nummer 3. Og vi er omringet af tåber, der ikke kan finde ud af at tælle. Kom, det er sgu da dig, der ikke kan fucking tælle, vel? Vi går rundt her i min bolig, og så kan du ikke lave en vlog på engelsk? Hello YouTube, this is video vlog number 1. And I'm standing here in Copenhagen, where I'm making this video to you guys, so we can celebrate my new video. Det må jeg give dig på. This is my home, and I Du er verdens bedste til engelsk sprog. And I'm turning to the Danish language again. Ja, det er min bolig. Okay. Hvis jeg kan stille jer op mod væggen, drengen, så man kan se mit crew. Der er en ko. En dinosaur. Hvad er der mere? En retard og en og så er der en Minecraft Survivor, eller hvad man kalder det. Steve. Han har ingen stil. Så er der dem, der tager sit tøj af. Så er der dem, der tager sit tøj af og bare flasher sine nipples. Nipples! Kan I vide, hvem der gør det? Nipples! Nå, men hvis vi går udenfor her, ikke også? Så kan vi se, at vi har det vildeste landbrug kørende. Hvorfor kan jeg ikke sætte home? Jeg er i baggrunden der. Fordi du kan ikke sætte home, du må sætte et waypoint, og så må du gå herhen, hvis du dør. Hvordan sætter jeg waypoint? Du kan se. Og så er der Torben, der ikke kan sætte et waypoint. Hold nu kæft på! Jeg kommer efter dig, mand. Voila! Det er det, jeg siger. Vi har en racist over her. En racist? Ja, og ja, vi går lige ned i hyggerummet. Det er det så dagligstuen. Herover har vi køkkenet. Pau. Og så herover, ikke også, hvis I lige vil følge med, tak. Ja. Så her den er soveværelsen. Meget godt indrettet, synes jeg. Det passer bare fuldstændig til mig, at opfatte på. Nu må jeg lige hugge det her. Hov. Åh, der! Det går sgu helt galt. Ja, det skulle da ikke svært at hugge, når man ser på sig selv hele tiden. Og hvor kom vi til? Er du en af de der mushroom-køer? Ups, jeg kan tage min samme partisvig. Er du en af de der mushroom-køer? Nej, jeg er en mushroom. Mushroom! Tænk mig, jeg døde! Hold nu kæft! Gik noget at komme ind til mine ting? Nu gør det igen. Jeg har ikke brug for en læge, for jeg flasher, men det er okay. Jeg har luksus. Hey! Og hvor kommer vi til? YouTube. Hold kæft! Det er videovlog nummer 2. Jeg har ansat Pau, du er håbløst. Håbløs. Jeg har ansat 2 polakker til at gøre arbejdet færdigt. 2 polakker. De gør det billigt, men det er fandme også grimt. Jeg kan godt sige, at jeg er ikke tilfreds. Som I kan se, er der huller i gulv og loft og hele mulchausen. De gør det ikke seriøst. Men de får også 400 timer, så det er sgu heller ikke at se det. Så havde jeg sgu gjort arbejdet bedre end godt. Ved hvad, I sutter alle sammen pik. Pik. Som I kan høre, så prøver polakkeren at kommunikere med mig. Fuck, jeg har sagt det der. Det ser jo noget, jeg går, mens jeg kan hele turen. I numsen.
Det er sådan, prøv at sætte i numsen bag hvad alle dine venner siger, eller dem der ikke er dine venner, det ved jeg ikke. Prøv at se, jeg kan Jeg ved ikke rigtig, om man kalder det venner på en anstalt. Ej, med Pau, der ved jeg ikke, om du kan kalde det venner i hvert fald. Han kan umuligt have venner. Kalder man det personale? Mushroom ko. Jeg ved ikke. Måske. Mushroom ko, kig lige. Hold kæft. Jeg kan skifte texture pack. Billie Jean. Batman love. Ej, nu styrer du. Lav promo, hvor der. Billie Jean. It's not my lover. Baby, please don't go. Hold I kæft. will cast a grenade for you. Ej, nu sidder du bare og ser den der songs in real life. Nej, hvor det egentlig grimt, at han siger, at han vil kaste en granat. Jeg vil kaste en granat Ja, efter han sagde, dig. I will cast a grenade for you. Kast. Granat. En granat, det skulle da ikke... Det gør den da. Det er sgu da en pistol, der siger bang i en spasser. Velkommen til video vlog nummer 3. Det er 4 nu for helvede. Og vi er kommet hertil. Og polakkerne kan stadig ikke tælle dag 4. Ja, dag 5. Jeg sagde dag 4. Jeg holdt en lille tænkepause. En tænkepause. 2 minutter. Jeg vidste virkelig ikke, hvad jeg skulle gå igennem. Jeg kan godt sige jer. De sidste videoer, de har været hårde. Tak lige. Folk har Hvor hatet. fanden er han henne? Folk har mobbet mig. Cybermobbing kaldes det. Jeg kan ikke lide det. Kaldes? De sociale medier, de presser mig. Hallo, I ved godt, der er noget, der hedder Facebook, ikke? Når man bliver mobbet på Facebook. Ja, det er jo lov. Nej, ikke face-rape, hvor du tegner Opsat! en andens face, eller... Nej. Så tilbage YouTube. Jeg havde nogle tekniske problemer med at... Hold nu kæft. Jeg blev jagtet af en zombie. Du er på livestream lige nu, bare det for at sige det. Det skulle lige mig. Så får de også stemme. Men ja, det er videovlog nummer 4. Og polakkerne er endelig blevet færdige med deres arbejde. Okay. Jeg skal sagsøge deres firma. Ja, det er da godt. Der er sket 329 arbejdsulykker på 5 minutter. We need some new music. Der er en tosse, der kom hen med nanosuit. Det er ikke en anden suit. Det Det er Quantum. Nej, det er faktisk Gravity Suit. Og så er der... Lol. Nej, jeg kan se det i hovedet. Der er fuldstændig tomt herinde i hovedet. Og Jeg kan facecam. Kamera. Jeg skal tilbage nu. Jeg har et halvt liv, og jeg får ned en grotte med 8 Jeg er lige glad, man. Nå, men Nej, du er ej. det er det gale hus, fordi at folk herinde, de ikke helt retsloven i ansigtet, og jeg vil bare lige sige, at de fleste herinde, ikke også? Ikke fordi Prøv at se mig. Jeg er ikke død. fordi jeg snakker højt om det, men de fleste herinde, ikke også? De var stoffer. Vi tager det vildeste. Amfetamin. Og jeg kan godt sige dig, ham der mushroom-konen bag mig. Han har sex med sin mor. Hold nu kæft på. Du er så forstyrret, Pau. Det er helt vildt. Hey, må jeg få sådan en portal gun der? Nej, du må lave det. Nej, helt seriøst. Til og en... Jeg kan give det dig. Nej, tag med mig. Hvor? Han løber rundt nøgen ud i 10 skoven. obsidian, du får lov til at smadre lige snart jeg er færdig. Det er en hver mands drøm at løbe i Det er bare underbukser. det bedste, man kan lave i Minecraft. Midt ude i den mørke skov. Han hoppede ind i en anden galakse. Hvor han kom ind i det gale hus.
altså ikke lide musikken. Den er meget forstyrrende. Hvad for noget musik? Ja, musikken. Hvad for noget musik? Jeg har ikke brug for at læge, for jeg flasher, men det er okay. Jeg har luksus. Hey. Jeg har luksus. Hey. Vil du have møsser? Hvorfor fanden er der så mange admins? Admins, hvad snakker du om? Hello, this This is Paul here. yeah, Paul Henriksen. And today I will show you my new cream Cream pie. pie. Så er du klam. Ja, og ja, jeg kan godt sige, at den er snasket. Snask. For fanden, Paul. Jeg har ingen fabrikker, så jeg bliver nødt til at producere den selv. Klamt. Jeg kan kun lave en lille tube hver Det aften. er sådan de eneste, jeg ved, jeg har. Det er sådan der over Teamspeak. Ja. Og vi er ikke engang venner. Det er det værste med det. Eller er vi alle sammen venner? Hey Killer, hvad laver du? Spiller. Hvad spiller du? Pik? For Ano. Hvad for noget? Jeg spiller Ano. Men Ano. Det er lortespil. Anno. Det er ikke lort. jeg går lige op, så han ikke forstyrrer mig mere. I er meget forstyrrende, når jeg går ind fra billedet. Jeg kan næsten ikke se mig selv. Lad med at ro herude. Jeg har bare popcorn. Tumperne. Gå ind fra jeg mit havde kamera popcorn. igen. De bliver ved. De bliver ved. De bliver ved. Vi står lige her. Ja. Det er videoblog nummer 6. Det har været en meget hård uge. Endelig, du sagde det rigtigt. Folk har nedgjort mig. Folk har bagtalt mig. Hold kæft. Folk har slået til mine forældre om, at Du har bare så små jeg flasher på internettet. piger med dine lysende klunker. Folk har stoppet produktionen af min creme. Din cream pie. De kom Jeg er ved med at lave de lorteportaler, siden jeg bliver ved med at falde igen. Og det var meget stressende. Jeg bliver udnyttet på højeste niveau. Hvad lød bare? Nu Pau, kom hen til mig. Pau, tag den her. Kan det spille? Pau, jeg kom lige hen til mig, Pau. Kom her. det er sådan noget, det du vil kunne blive underholdt af i flere år. Oh shit. Pau, prøv lige at komme her. YOLO! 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 Au. Hvad fanden er Stine? Væk. Stien, hvad for en Stien? Ja, du sammen til Stig. Jeg er nødt til at bakke op, for ellers skal jeg ikke sige noget. Det er YOLO, det her. Okay, YouTube. Dette er nok et voldtægtsforsøg. Det bliver nok mine sidste sekunder. Jeg kommer til at se jer. De har blokeret udvejen. De har våben. Og de har faktisk banket mig, mens jeg holdt en lille pause. Det er nok tegn. Det er tegn på verdens undergang. De vil Pau, sprænge, tag de her popcorn. I burde så se på livestream, der er kitty cam. de vil sprænge mine ringmuskler. Jeg har faktisk flere end en. De vil presse min hæmorroider Ved du hvad, det ud. eneste jeg vil springe på dig, ikke også til din fucking erektionsmuskel, eller hvad fuck den hedder, den der ting til at rejse sig, okay? Den vil jeg skære midt over. Og så din spermudgang, ikke også? Den propper jeg en eller anden ting ind i. De vil flette mine armhulehår. Og smide min nakken på mig. Nej, jeg vil bare gerne spænke dig. Spank. Men Jeg er spænkemanden, og jeg kommer efter dig. men jeg Og det synes, er det er det. en
lille sang. Lol, han hacker runekraft. Han gør. Vi skal have en lille sang før. Se, han får på lava. Jeg er ikke brug for en læge, men jeg flasher, og min venner Han er ved synes at det dø. er okay. For jeg har Nej, han dør ikke. luksus. Hey, jeg flasher og har luksus. Hey, jeg gør det igen. Hey, hey, stick my beat. Sygt mining beat. Oh yeah. Jeg miner. Jeg miner. Jeg rapper. Jeg damer. Jeg laver damer. Jeg laver damer. Jeg laver damer. Jeg æder popcorn. Hold da, nu stille. Det er det sygeste mining beat. Det er det sygeste mining beat. Jeg kan godt lide at rappe. Nå, dreng, jeg tror, jeg skal se noget TV. Jeg laver damer. TV nu. Der er sgu ikke noget godt i TV nu. Der er synget. Der er altid godt i TV. Jeg laver damer. Det er TV, jeg skal se af dig. Jeg laver damer. Hvad skal du se? Skateboard. Og Netflix in USA. YouTube, vi ses. Sig farvel til YouTube, dreng. Okay. Farvel.